Vi venter bare. Kom. Kan jeg få lov til at spise med Lise? Ja, bare lad som om vi ikke er her. Vi siger ikke noget. Det er simpelthen webcam. Bare lad som om det ikke er der. Det er bare noget der over i hjørnet. Det skal du ikke tænke over.